Hej, Lars Andersen her. Radio Loud er i luften, og nu er de første målinger så kommet ind på, hvor mange lyttere Radio Loud har. Og det er en lille bitte smule morsomt. Men først skal vi lige huske på, at Radio Loud er en del af det, der erstatter nu hedengangende Radio 24.7, fordi 24.7 sidste år tabte udbuddet om de her dejlige skattekroner, som de kunne drive radio for og 24-7 var jo næsten på alle parametre en bragende radiosucces. Så selvfølgelig skulle de ikke have lov til at fortsætte, men det har Radio Loud så overtaget nu. De er begyndt at lave progressiv radio, konstruktiv radio, siger de selv. Så noget, der ikke rigtig for alvor går magthaverne i bedene. Og det er nok også en del af grunden til, at Radio Loud og Company, de egentlig fik udbuddet. Det er selvfølgelig ikke officielt, men Radio 24 var faktisk rigtig glade for at kritisere magten, så der var mange politikere og mange inde i magtapparatet, der nok ikke var så glade for, at Radio 24 de eksisterede. Så de fik altså frataget deres midler omkring en kvart milliard hver fjerde år, og det har Radio Loud nu overtaget, fordi de satte deres udbudspris en lille smule lavere. Men lad os kigge på, hvor mange lyttere de så har fordi efter to uger, som man kan se i overskriften her, der viser det sig, at der ikke rigtig er nogen, der gider at lytte til Radio Loud. De øh, har nemlig en så lav lytterandel, at det faktisk ikke rigtig er muligt at måle, hvor, hvor mange lyttere de har. Den mindste måling, altså den, den mindste opløsning, øh, man kan sige, øh, de her øh, måleresultater kan vise, er nogen, der har 9.000 øh, lyttere om ugen, og det er DAB-kanalen MIX7. Men øh, Loud har til synlagene endnu mindre end det, så de er så mikroskopiske i deres øh, lytterskare, at man faktisk slet ikke rigtig kan måle, hvor mange lyttere der er. Og det er en lille smule morsomt, når noget ret succesfuldt og magtkritisk, Radio 24 /7 bliver erstattet med noget som jeg er ret sikker på, at magthaverne bedre kunne lide Radio Loud. Jeg så gider, at folk skulle ikke høre på det. Og en anden del af grunden til, at Loud de er noget af en katastrofe, det er hele deres setup, altså hele præmissen for radioen. De vil nemlig gerne være de unges radio. Men der er bare det, at de unge ikke hører radio. Så allerede i præmissen, allerede i selve ideen bag Loud, der er det sådan kørt ret meget af sporet, og man har ikke rigtig fattet, at unge mennesker, de ikke hører radio. De er på andre platforme, de hører podcasts på andre platforme, de er på YouTube, og de laver alt muligt andet end side klistret til radioen, som om at det var 1940. Men øh, jeg kunne selvfølgelig ikke lade være med at morer mig lidt på Twitter over Radio 24, rettelse, øh, Radio Louds ulykke, og så begyndte jeg egentlig at tænke over, hmm, hvis jeg sammenligner mig selv med Radio Loud, altså min egen YouTube-kanal, hvor succesrig er jeg så i forhold til dem? For man kan jo sige, at det er sådan en, en meget David- og goliat agtig situation, fordi Radio Loud jo har den her kvarte milliard hvert fjerde år og rute med, og jeg har, ja, skal vi bare sige, jeg har en del mindre at gøre godt med. Men øh, hvad har jeg så egentlig? Jeg har nemlig øh, omkring 50.000 views i samme periode på min YouTube-kanal, har jeg skrevet her i mit, øh, mit self-serving og lidt øh, ikke ydmyg tweet. Øh, men hvad kan man også få for 260 millioner kroner over fire år i dagens Danmark? Spørger så jeg sådan lidt polemisk, må jeg indrømme. Men øh, lad os bare kigge på mine øh, tal her. Jeg har nemlig været inde og klippe i øh, YouTube Studios, det er sådan en app, et program, et browser window, window der følger med ens YouTube kanal, og der kan man ret øh, præcist se, hvor mange der egentlig gider at se med på ens ting på YouTube. Og der har jeg klippet det her ud, øhm, så i sidste de sidste 28 dage, der har jeg lige omkring 209,2000 visninger. Altså hvis man konverterer det til lyttere, det kan man vel godt sådan øh, nærmest gøre uden at være alt for uvidenskabelig, så har du lavet noget, der ikke kan måles. Og lad os bare sige, at de har 9.000. Lad os være søde ved dem at sige, at de har 9.000. Så har jeg altså 209.000 øh, visninger i forhold til til dem. Og øh, man kan se her øh, et andet øh, stykke statistik inden fra YouTube Studios. Man kan se, at øh, normalt der har jeg 216 .000 til 287000 visninger øh, inden for sådan en 28-dages periode. Så lige nu har jeg lidt færre end normalt, men dog stadigvæk over 200.000 visninger. Hvis man så begynder at regne på, hvad man egentlig får for pengene, om man så må sige, så bliver det endnu mere grinagtigt. For lad os bare antage, at jeg får omkring 5.000 kroner øh, i støtte af, af jer. Kan jeg se, at I øh, giver mig nogle penge, og I køber noget i min webshop, og den slags. Så i tal er 5.000 ikke et fuldstændig forkert beløb at sige, at jeg får om måneden. Men hvordan, øh, hvordan svarer det så til, hvad loud de har at, at rute med og, og kaste om sig med penge med? Ja, så først så har jeg så ganget her i mit regnestykke 5.000 med 12 gange 4, så man har en 4-årig periode for mig. Og det giver så 240.000 kroner om hver fjerde år, jeg driver medieindhold for. Så 240.000 i runde tal, det er måske lidt mindre, det er måske lidt mere også, fordi jeg nogle gange får lidt mere af folk, det er sådan lidt op og ned. Så tager man så de her 240.000 og deler med 260 millioner danske kroner, og det giver så det her tal, der er noteret med eksponentiel notation. Det bliver lidt øh, nemmere at se på, når man ganger det med 100 for at få procenter. Så i de her meget øh, rå estimater, der er mit budget 0,09% af Radiolouds. Jeg har så bare omkring 5 gange så mange lyttere og så mange interaktioner med, med folk, der sidder og ser mit indhold. Så man kan sige, at øh, Radioloud nok ikke er en voldsom succes. De har også været ude at sige, at vi er jo lige startet og sådan noget. Det er også rigtigt, alt opstart er svært. Jeg havde heller ikke det her antal views, da jeg startede min kanal. Det er da klart. Men de har også været ude at sige, at Jamen, det er jo fordi, vi ikke har reklameret på busser og sådan noget endnu. Altså, jeg kan godt øh, prøve at tælle for jer, hvor mange busreklamer min YouTube-kanal har haft. Men lad mig lige tænke om først, hvor mange det er. Nå ja, jeg har slet ikke haft nogen busreklamer. Åh, oh, det er... Jeg, jeg skulle lige tænke mig om for at, at finde det tal 0. Øhm, men, men inden vi går videre med at hovere lidt, inden jeg går videre med at hovere lidt og være lidt, øh, lidt meget lidt ydmyg, så vil jeg også gøre reklame for mig selv, fordi I kan komme ind og støtte min kanal, Helt fuldstændig frivilligt Og lad os huske på at laut ikke er frivilligt Det er drevet af skattekroner Som bliver taget fra folk med tvang Men hvis I har lyst til at støtte mig I at lave medieindhold Der er omkring fem gange så populært Som noget der koster en kvart milliard per fjerde år Så gå ind på min øh, subscribe star Det er i link nede i, øh, i videoen Her Nede i beskrivelsen til videoen Og så gå ind og enten vælge At støtte mig med 5 dollars om måneden, det er det jeg kalder niveau, altså hvad en fadøl cirka koster i byen, eller I kan støtte mig med 10 dollars om måneden, som jeg kalder ævle niveau fordi der kan I nemlig også få et link til Discord, øh, hvor jeg også er inde og kan interagere med jer. Øh, det vil jeg... Øh, opfordrer jeg til, hvis I er glade for mit indhold, jeg bliver super glad, super øh, tilfreds og meget taknemmelig over, I gider, og jeg vil gerne prøve at komme fra de her 78 subscribers ind på SubscribeStar op på 100. Det gør det lidt nemmere for mig at lave sådan noget uafhængigt medieindhold, fordi man skal huske på, at jeg er jo blevet demonetized fra YouTube, så jeg tjener ikke nogen penge på annoncer, hvilket også bringer mig videre til, at vores ven, Kevin Sakir, Øh, der fik, eller der var katalysator for, at min YouTube-kanal blev, øh, blev demonetized. Han er jo sjovt nok ansat på Radio Loud som program, øh, planlægger og vært. Så han har fået øh, snablen godt ned i det offentlige lommer, og han sidder så og taler ud i en mere eller mindre tom æder, det synlædende. Men så er han der parkeret der og gør ikke nogen skade. Det kan man jo glæde sig over. Men jeg har skrevet det her tweets her, øh, hvor jeg... Øh, takker ham, Kevin Sakir, og siger, at du kan komme og arbejde for mig, hvis du prøver, hvordan det er at have et publikum. Men jeg tror, Kevin, han er glæder for pengene, end han er glæder for at komme ud til nogle folk. Så øh, han har ikke svaret endnu. Jeg har tweetet det her i morges, og han har altså ikke øh, rigtig interageret med mig endnu, men jeg tror ikke, han har lyst til at danse med mig. Desværre. Så. Øh, det, som øh, vi kan lære af det her, det er, at sådan nogle tvangsfinansierede statsmedier, de godt kan pumpe oceaner af penge efter folk, men bitte små YouTuber, og jeg er ikke en særlig stor YouTuber, der er ma masser i Danmark, der er meget større end mig og har mange flere views og mange flere abonnenter og har meget mere succes, men selv lille bitte mig kan åbenbart snilt konkurrere med en... Mediemastodon kan man vel godt sige som Radio Loud. De får jo en kvart milliard kroner, over en kvart milliard øh, million. En kvart milliard kroner. Nu skal jeg lige huske på at få øh, begreberne og nullerne rigtige, men de får altså virkelig virkelig mange penge. Det vil jo svare til hvis man støttede mig lige så meget per seer, per view, per lytter, som man gør dem, så skulle man støtte mig med noget der lignede Halvanden milliard kroner. Om, øh, om året øh, om hver fjerde år igen, matematikken er svær men man skulle støtte mig med 1,5 milliard kroner cirka, hvert fjerde år hvis man skulle betale mig det samme, som man betaler Radio Loud, og det er jo det, det er jo nærmest sådan noget absurd teater, og nogle gange skal jeg sådan sidde og knide mig selv i armen for at egentlig fatte, at det er sådan systemet i Danmark foregår det var min meget lidt ydmyg video for i dag, hvor jeg egentlig bare godt ville gøre mig morsom på Radio Louds bekostning og på Kevin Takias bekostning, og så trutte lidt i mit eget horn. Tusind tak fordi I gad se med, og vi ses i næste video.